Hej og velkommen til. I dag der spiller vi med Sejleren. Han har lovet mig at carry mig til nogle wins, og det gjorde han også lidt. I hvert fald nogle af dem, og nogle af dem der havde jeg det også meget sjovt. Jeg fandt ud af, at grenade launcheren, den er faktisk meget sjov. Det var jeg ikke lige klar over. Men de har jo ændret på den. Den skader ikke så meget, som den gjorde før. Men de ændrede sådan, at lige så den rammer en væg, så går der sådan et sekund eller sådan noget, så springer den. Hvor før der skulle den sådan hoppe rigtig, rigtig mange gange, før det var, at den sprang. Det er de ændret. Så den er faktisk brugelig nu i fight. Er der nogen hunde, der gør, det håber jeg ikke, I kører. Og hvis det er, så det er, hvad det er. Det overlever nok. Men ja, den er simpelthen, ja, bedre end jeg forventede. Den er simpelthen så god, at jeg også får lige ved at dræbe mig selv med den et par gange. Men det er sådan noget andet. Eller det er måske bare, jeg godt kan lide den, at jeg gerne vil mærke den selv. Jeg fik også tæsk af den en gang, og den drillede mig også lidt, men den er sjov. Jeg kan godt lide den. Så ja, lad os bare komme i gang. Han løber væk. Jeg holder op sjov. Dragon. Jeg ramte den ene med en klinge. Ja, jeg cracker den anden også. Dragon der. Ah. Oh, okay, super. Jeg har bare. han er en guld MK7. Har du råd det her? Ja, ja. Okay. Ja. Det er lidt voldsomt, man. Er der en, der sælger tre af dem? Yep. Jeg går ud fra, at det er ikke i arena. Det ved jeg. Jeg snakker ikke med bots i arena, basically. Nå, okay. Nej, det regner man for heller. Må ikke bare få dem. Hvorfor? Okay, super. man får ikke så meget guld i arena, jo. Eller det gør man, men man skal bruge det samme. En gold, der er fyldt med guld, kan jeg sige. Der bruger du 400 plus guld hver game, i hvert fald. Nå, okay. Det er bare en her, ja. Jeg skal loot den. Nå, det ved du selvfølgelig ikke om AIS, men de er begyndt at farme lidt mere, end de plejer. Det er fedt. Ja, så nogle gange, når jeg får 403 af en AI. Hold op, han havde 800 brick om her. Ja, og man ved bare, altså, på det gamle, sidste map, der havde de 40 eller sådan noget. Og det er en AI, det er det nok. Ej. Ej, du, det er ikke fedt at pikke en AI. Jo, det er... Nej, det er det ikke. Nej. Kæft, det er smart, det her. Nå, okay. Fuck. Men der er faktisk rift, det her. Det er ikke om 20. What the f***? Ja, det er sådan gear i. Jamen 40. Altså, hvad fuck? Jeg ved ikke, hvad de har tænkt på det, de lavede. Altså, det giver ingen mening. Ja, det er fedt nok, at man kan have pulen ting med loot med Spiderman ting. Det er rigtigt. Ja, fordi det er god på nok i forvejen. Det går op til 120 meter. Er det 120 meter? Ja, 120 meter kan du gøre det. What? Passe på, okay. Jamen, jeg healer lige. jeg kan slet ikke følge med. Så er den ene, der gik op, right? Åh, fuck. Det kan jeg ikke lige se. Det er lidt voldsomt der. Hvor er det? Fuck it. Fuck it. Nej, what? Der laver han bare det vildeste flickshot på mig. What? What the fuck? Er du okay? Ja, han fik en grenade launcher. Okay, super. Wait, der var ikke under. Der er en big chest mere. Ham den anden, han åbner lige en big chest også. En grenade launcher mere. Holy shit. Jeg er inde. Nej, du skal op. Hello. Come on, 8. Yes. Yes. Jeg har... Nice, jeg har en chok, altså der er en mini her. Nu har du et, faktisk et liv. Kom ned til mig, kom ned til mig. Skud lige op, jeg ved ikke, om det rammer noget. Nej, ikke rigtigt. Nej. Not really. Jo. Oh my god, jeg er et liv. Ja, det kan jeg se. Det gør du bare. Der er en knocked op på taget. Ja, jeg kan se. Jeg tror ikke, han ved, at jeg er her. Ninja attack, han er cracked. Bare rolig, jeg rammer alt. Altså virkelig alt. Kæft, jeg rammer meget. Jeg har skudt dig i stedet med ham. Jeg missede. Så, ja, sådan. Altså, jeg er fuldt tracket dig. Bare rolig, du har været død. Hvis du har 200 liv. Virkelig? Der var 10 min tak på. Holy shit, man. Jeg ramte ingenting. Det var ikke så godt. Nå, ja. Okay. Mange mats har han. Han har irriteret ham. Jeg vil gerne nå derfra. Han er død her med oppe. Den der boom sniper, der skal vi have.
Der er også nogen dernede. De har også en boomsniper. What the fuck? Jeg spejder mig lidt videre her. Jamen, der er på bakken. Ja, jeg kommer lige med. Jeg har lige lidt cooldown her, men ja. Ja. What the fuck? Er der mere end én person, der sælger den nu? Det kan godt være. Jeg er gået ind i det hus her. Åh. Oh. Var det dig? Ja. Fuck, jeg fik et chok, mand. Jeg tænker også, det var dig, der... Fuck, jeg forvider mig. Nå, ja, okay. Ja, okay. Han er nok på nu. Ja. 100 bombe, mand. Han er min... Han er sådan 30 før, det var han brugt flere splashes. Okay, jeg popper lige to minis. Men jeg er 0, Mads. Kan du komme med til mig? Ja, Mads. Ja, jeg kommer. Han er ikke lige pick, ikke så? Amen. SMG clean up, let's go. Du skulle ikke sagt noget. Der så jeg lige opportunity til at få lige overhalet dig i kills. Så tænkte jeg, den må jeg jo hellere tage. Oh. Vi kan også stille ham, hvis han har lyst til det. Eller han kan også bare tage os væk. Kom. Jeg står bare og kigger. Den der tynde, der blokker mig. Jeg kan ikke se noget. Okay, okay. Jeg kan. Hvad fanden sker der? Altså, hvad? Ja, jeg forstår ingenting af det der. Jeg var helt blå, for jeg blev healet. Ja, der er to mand over. Jeg har ikke nogen mats. Kan jeg droppe? Ja, jeg kan. Kom her. Okay, så pro tip til mig selv. Jeg skal ikke kaste sådan en der, hvis der er folk i nærheden. Kæft, det var noget, jeg kaldte i hvert fald. Jamen, det var helt virkelig, for alt var blot. Jeg kunne ikke se, hvad jeg skød på. Nej, præcis. Alt brønder. Ja, det gør det muligvis. Det, ja, han er cracket, ham er også. Au! Au! Ah! Man kan ikke være med et liv, end han er, tror jeg. Jeg kan godt throw den. Han har fun. Okay. Nu er det også min tur til at jørgen get kill. Ej, du gør en særlig, der skal have ham low, så det var mig, der havde jørgen get, hvis den var. Ja, det er lidt... Jeg tror, jeg skal prøve at holde dig på 0 kills. Yes. Nej, det synes jeg ikke. Jeg finder en A-ejle med. Don't worry. Hvorfor drejer den? Hvorfor? Jeg er ikke bedt. Nå, det er dig, der skal dyre. Nå. Nå, jeg tænker, hvad fanden? Er der en bil over os? Fragger den anden. Jeg tror, jeg vil skotte død. Jamen, den anden er low. Nice. Jeg tager altid kills. Nej. Matt, der skyder nu. Det var... Nå, dem. Yes. fedt. Okay, yep. Yes, sir. Og det er også... Oh. Er det sød at få sig et liv deroppe? Helt ærligt. Nu stopper det. Jamen, det gør det lidt. Altså, hvem... Og det værste er, hvis du... Jamen, det værste er, at de dør ikke engang af det. Nej. Okay. Oh. Tracker. Han... AI! Let's go! Nej! No! Han er på tavlen! Går det bare ned, men ved du hvad, det tager jeg med. Åh, nej, nej! Au! Det er... Au! Jeg har healing. Det er... Det er meget vel. Men altså... Er der hvor mange lige tager den? Væk, bare Spider-Man væk. Nå ja, det har jeg jo. What? Nå, det er den der. Jeg prøver altså lige at få dem væk her. Det gør du bare. Det er flere nades. Altså, hvad fanden laver... Kæft, de keder sig. Hold nu op, mand. What? Ligger der egentlig en ekstra, hva? Han rammer det der ikke. Dommer. Der er sgu nade launcher. Ja, så er den, de sprayer med. Nej, jeg tror, det var normalt nades. Nej. Ej, dem der to, de har ikke noget liv. Fucking hell! Ja, bare kom ind. Jamen, jeg kommer lige herover. Stopper. Nok den ene. Vi skal nice, op. Nice, bare spejder man op og lige tager noget. Har du en Bare op. Ja. Gør den anden også. Ja, de skal bare... Ja, lige gør du fuck. Altså, de skal bare fuck af og brænde i helvede, de to det. Han... Spørg mig, han døde til forholdene, hvis... Ja, det fortæller... Jeg er venstre på dem. Jamen, det må du også godt. Altså, lige dem der må du godt. Det jeg har ikke noget mod. Ej, hvad skal de den tidspunkt? Jamen, for helvede. Det er da det mest forfærdelige, nogen har set det. Hold nu op, men det er det værd. Jeg tror, de havde 12 næser og en granatlån til hver, eller altså, det var da... Fik du den Spider-Man-ting, der faldt ned? Nej, men der er en tilbage. Nå, jeg ser. Og klar på, at jeg lige dør og laver den samme som ui! Han er deroppe! Men han er op.
Jeg hedder det bjerg. Han er hvid. Ja, det er fedt. Han er tjev hvid. Det er min bad. My bad. Yes. Jeg sidder der. Tjev hvid igen. Jeg kan mærke, at der er spole, der mislemmer. Nej, sorry, der er bag. And yes! Let's go! Easy! Okay, det er min nye hadebjerg, der. Jeg på det gamle map, der var den der ved Frenzy, eller ved farmen der, hvor der så sidder en eller anden og wankede og holdt nogen i zonen. Det er det nye. Ja. Fucking lortebjerg. Man skal have 5 minutter, ikke valgte før, det er sjovt. Ja, det tror jeg gerne på. Og det er derfor, du skal begynde at spille valgte sammen med andre. Nej, nope. Kommer ikke til at ske. Kommer ikke til at ske. Så vil jeg faktisk hellere spille Mirage i CS, end jeg vil... Jeg vil det. Nej, det er godt med. Nej, det er lortet med, hvad mener du? Ding. Ah, okay. Ikke så sneaky. Jeg kan godt beame ham herfra, hvis jeg... Ja. Ram 100. Nok. Ja, jeg gav ham også. Nice. Kobe. Yep. Det kan du også. Er du hørt? Jamen, de har dybe fikser, sådan som jeg kan det. Det er meget fedt. Det er vist ikke engang ting. Men der er nogen, der laver Skype-base, eller hvad? Hvor? Nede syd for os. Nå, du er sikkert... Jeg har bare lavet en dødsrampe op. Nå, der. Ja, det ligner bare en dødsrampe. Ja. Men det er vist ikke, at han kunne det her. Kæft, det er nice. What? Han en der... Ja, Spiderman er død. Cracket, et liv død. Nice. Okay, yep. Man kunne ikke bygge der, what? Hvad er sandet? Så skal jeg smide... Jo, nej, jo... Jeg skal ikke bruge en AR. Han har en arm, der... Arm 2 gange 74, den ene. Han er død. Jeg koner ikke noget. Okay. Han kan ikke nå. Men... Det er ikke en guldet SMG eller noget. Jamen, jeg har også min... Nemt. Skal du have refill? Ja, jeg kan godt lige bruge lidt. Jeg fik det. Godt ting. Samme ting. Han er i 400, så. Ja, 4. I samme boks, begge to. Knuckle. Jeg skal komme ind i min egen. Det er måske dumt. Ej. Jeg prægte mig selv. Yep. Kan jeg få et refill? Ikke to forlænge. Yep. Prægget en. Det kan også godt være, at jeg bare skulle lade mig med at tømme mig, og bare sige fuck him. Det kunne også være en idé. Det er nok mere smart. Ja, det tror jeg. Jeg tænkte, what? Begge to er low. Jeg ramte begge to ud. Tornado launcher! Jeg rammer mig selv igen. Nej. Nice. Han, det er sådan noget, der sker nogle gange. Den anden, han er også hvid, bare lige. Han var herinde eller andet sådan? Ja. Yeah. Bare oh. Ah, den, det var din, den der, synes jeg lige, vi skal... Det... Oh. Han sidder den oppe, eller hvad? Han sidder oppe, ja. Det var vel, oh. Han er cracked. Ah, den... Så vil man meget gerne have flere kills lige pludselig, hva'? Så griefer man bare holdet. What? Okay, men den er bare... Man skal bare... Den har potentiale, den her granatlåns, fordi de har ændret den. Man kan altså lave nogle sådan fede line-ups nogle gange. Ja, det har aldrig været nemmere clutch. Nej. Okay. Nej, hvor mere. Yes. Fuck! Godt noget i hovedet. Come on, cracket. Han er hvid. Han hopper ikke ned derhånden. Men lidt. Du sej. Jeg glemmer. Nå. Hvordan ramte det ham ikke? Ja, sorry. Jeg kommer ikke, jeg skal have en guldpumpe i dag, mens jeg sidder og spiller pops. Vi skal lige finde nogle af de der vending machines der med random. Hvad er chancen for at få dem? Jeg ved ikke. Jeg tror, det er nogen af det samme som at få en kniv i CS. Åh, oh, okay. Så vil jeg faktisk hellere have en kniv i CS, hvis det er en... Ja. Er det en nabo? Nej, det er ham. Oh, what? Okay, han er en dygtig med kniv med en lort. Ja, healer sådan lige. Og så kommer han. Jeg kommer.
What? Okay, den her enkelt, den ramte mig, den der. Nu. Oh, han er i mit boks. Ja, net. Ja, ham er han. Jeg... Han er en af minus 80. Og... Nice. Nice. Ham den anden er mig low. Eller han er helt op igen. Han er helt nede på bunden. Han er. Han er herovre. Ja. Yeah. Nå. Ah, correct. Er det dit dog et over? Han står inde i boksen der. Han sidder på dem inde. Nej, han er tæt HP. Åh, han er op. Han dog. Den hvad? Døde du? Jeg kastede to, og så den ene der smadrede væggen, og så den anden gik igennem min væg. Det er ret uheldigt. Jeg misser. Nej. Nej. Ej, det var også, nej. Det var også nej. Min. Det var min. Det er den. Nej. Jeg skulle bare nøjes med at kaste den ene der. Det er ret uheldigt. Eller det er to af dem. Og så sidste skulle jeg bare have lade være. Big test. Let's go. Så kan jeg springe mig selv igen. Yes. En del af det. Hvordan? What? Han skulle bare ind. Hvordan? Rammer det ikke ham? Jeg kommer til at nakke mig selv, men jo. Du skal have en guld på. Du bliver bare ved. Bliv ved. Ja. Hvor er der folk? Jeg har to skud i den her. Det er rigtig godt. Det er bare fortsat. Det er... Du må få den på et eller andet tidspunkt. Ja, sold out. Åh, jeg fik den ikke. Beam er mod luften, hvis den. Ja, jamen, det er super sexy. Det? Ej, nej. Oh, what? Har de fjernet det? Åbenbart, det er faktisk fint. Ej, du er synd, det der. Jeg fik ikke sådan. Jeg skal have et pickaxe en dag. Jeg fik pickaxe kill. Nå. Yep. Jeg kan i hvert fald lige bruge en af dem. Ja, jeg men der er en spiser dem nu. For helvede. Det er godt. Ej, det er et dårligt byttehandel, det der. Det er et dårligt trade. Jamen, der er sådan en her. Så kan jeg lige... Jeg tager den her med. En død. Nå, den er død. Okay, super. Har I dingo nælder også? What? Der er meget loot dernede. Okay. Jeg har 2,5 combats nu. Og så vil jeg gerne have... Ej, jeg har måske der også... Der ligger rigeligt. Der ja, ligger det også. Ja, jeg har. Der ligger brick mere, hvis der er. Det mangler. Men... Der er ikke nogen gonelle launcher. Nå. Jeg har 12 rockets til den, og der. Så finder jeg en. Jeg har også selv 12. Okay. Super. Okay, så kommer edit-korsen der. Super. Ej, jeg kan ikke finde ud af edit lige nu, altså. Nej, jeg kan heller ikke finde ud lige nu. Det er desværre, jeg vil rigtig gerne vise mig frem. Jeg kan lige nu kan jeg... Bare lige det. Ja, lige nu kan det jeg... Det der er noget bedst, det er åbent eller sådan noget. Ja, så det. Ja, det altså, det fucker bare på frames, men desværre. Yep, desværre. Du er jo det. En eller anden dag. Det er jo ikke de bossen. Nej, det tror jeg ikke. Men om to ikke, så er det god. Ja. En eller anden dag, så... Du tager op på dem. Fik du din grenade launch, ja? Nope. Desværre det ikke. Det er skame. Yep, så hvis jeg ser, at der bliver mødt, så... Der er en haj hernede, kan det ikke være den? Jo, det kan det også godt. Ja. Yeah. Det var godt cool. Ja, det er faktisk det klogeste, du har sagt nogensinde, tror jeg. What? Det er du, jeg er dum. Nej. Det er mig, der er det. Ravle. Åh. Oh. Ram 4 til hjælp. Også. Ram 4 til hjælp igen. Du kan være travlig. Det kan jeg være. Ja, det kommer jeg også. 19 ved på den ene. Jeg løber bare ind i zonen. Burde jeg også gøre et eller andet sted, men... Det bliver han launcher. Han launcher. Ramt. Død. Nice. Nej, vel. Død. Ah, nice. Så ramt manden. Og vent, de andre kommer på mig, tror jeg. Ja, det kommer lige over til dig. Yes, yes. Der ligger den. Jamen, det er ligegyldigt. Der er en gonelle rundt, jeg kan ramme mig selv bagligt. Hvor er han? Netten på mig igen. Han er næsten cracked. Han er cracked. 3 skud tilbage. Han har det ikke sjovt om det. Nej, ikke helt. Ej, den er så dejlig, den her. Den viser slet ikke, at jeg godt kunne lide. Jeg kan slide så godt, at jeg også kunne drikke mig selv med den, jo. Åh, 17. Holy shit, jeg kan ikke se.
også en god en at slutte på, det. Jo, det tænker jeg. Og den er faktisk meget griner, den der kanal, så den kan jeg så godt lide.